Se, vi kan lige så godt indrømme det. Kønsrollerne skifter. Og jeg glemte mine nosser hjemme hos dig. Jeg synes, det var rigtig sjovt, og som kvinde der føler man sig helt vildt ramt, fordi der er mange ting, man godt kan genkende. Og så de drøn musikalske alle fire, så stort thumbs up. En super god emne, de tager. Ja, det er rigtig sjovt. Vi har slået os på lårene i grin mange gange, kommet en lille smule tær også. Det her sjovt. Ja, det er helt vildt sjovt, man kan se sig selv og, ja, og sin partner rigtig meget her, de er sammen med. Ja, det er skide sjovt. Ja. Ja. Det er musikalitet og selvtillid og charme. Hold nu kæft. Det er men bare sjovt. Altså, der er ikke så meget mere i det. Det er faktisk skide sjovt, og det er vældig begavet. At det rammer bredt, altså om man er 20 eller om man er 40, så tror jeg, man kan tage ind og se det, om man får noget ud af det. Så klart. Nej, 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 nej